Vi er her ved det nye vandværk på Gølle, som blev lavet i 1987, som to vandværker sluttede sig sammen om og blev enige om at lave, fordi der ingen vand var på Gølle, når der var havevanding og alverdens ting der, så var ingen vand. Det var rent privat. Det er også derfor, det hedder Gølle Privat Vandværk. Så det var på privat basis. Der er en hel del landbrug, som har minker. Ikke også en hel del minkfarmer herovre. Så det er vigtigt, at der er forsyningssikkerhed. Hvad sker der så, hvis nu er vandet pludselig, hvis strømmen svigter? Jamen der er så etableret sidste år, sådan at der er en generator, der kan startes op. Hvis vandet det forsvinder i ganske kort tid, så starter den automatisk op. Og så kan man levere vand til dyr og til alle borgerne herovre på Gølle. Ikke også? Det er sådan set det, der er. Det er, hvis det er sådan, at det hele det går ned, hvis strømmen svigter. Ja. Der er kun forbindelse til to små private vandværker. Et ved Nørre, de er et ved Østerkær vandværk der. Det er kun det jord, som vandværket ligger på nu her. Men så er sidste år købte en lille smule mere til, for det er et andet afstandskrav til boringeren for at overholde dem. Og det man købte af Ole Løkker. Og jamen, han har i hvert fald sagt, at han er interesseret i at sælge noget mere, hvis det er det, der er behov for. De tre pumper her, de er dem, der pumper ud i byen. Fra renvandstanken her under vandværket. Og under vandværket, der er cirka 250 kubikmeter ren vand. Og de pumper, hvis behovet stiger, så starter... Normalt kører kun én pump, men er stor forbrug, så starter nummer to op og nummer tre op. Sådan, og så, ellers så skifter lidt mellem, hvorfor den ene bliver brugt, sådan ikke, at det er bare en af dem, der kører hele tiden. De er styret, frekvensstyret, sådan at trykket det er ens. Og det kan man se her, at trykket det er ens hele tiden. Og så kører pumpen op og ned i hastighed, og hvis den ene kan ikke følge med, så træder nummer to ind. Og sådan. Men det er sjældent, der er mere end én pump, der kører. Så er det så tre boringer herude, som vandet kommer ude fra jorden, som så bliver sendt ind i de her trykfiltre. Ikke også? Og så bliver renset og bliver sendt ned i renvandstanken.